Hvis jeg nu fortæller dig, at modeller spiser afføringsmidler til at tabe sig, hvad synes du om det? Jamen det vidste jeg faktisk godt, at de gjorde det. Så det er en rigtig dårlig idé. Ja. Fordi man går glip af alle næringsstofferne. Nej, altså de sælger den stadigvæk meget, men det er også fordi, de stadigvæk... Så synes jeg, det er en rigtig dårlig idé. Ja. Hvad synes du om, at mange modeller, de er så tynde der, som på billedet? Jamen det er jo... Altså lige dem, I har fundet frem her, de ligner jo som om, de nærmest lider af anoreksi. Så det er jo sådan et skråtben. Det er jo ikke noget, sådan, der skal være en rollemodel for andre. Men altså, det har jo altid været en kamp for modebranchen at prøve at finde nogle flotte, slanke modeller, uden at de er for tynde, men det er jo ekstremt det der. Mange modeller, de finder, de starter jo ikke med at være så tynde. De spiser afføringspiller og vat for at holde sig tynde. Ja, lige præcis. Det er jo ikke så smart. Det er jo sådan noget, man helst ikke skulle få andre til at gøre det, ikke? Ja, for fanden også altså. Ja. Jeg vil gerne stille nogle spørgsmål om, om hvad du synes om, hvordan modeller de taber sig på en modelverden. Sådan nogle ting. For eksempel, at hvis jeg nu fortæller, at der er modeller, de spiser afføringsmidler til at tabe sig med. Hvad synes du om det? Jamen det er jo hyggeligt. Men altså, nogle er jo så presset, og hvis de skal regne med at skal leve af at være model på de store scener, så er du jo nødt til at skal holde figuren, for ellers så bliver du jo ravet med det samme. Ja, det er rigtigt. Det gør du. Så det er jo hyggeligt, men jeg ved godt, det er der mange, der bruger. Ja. Det er der. Det kommer selvfølgelig også an på, hvad plan man snakker. Ja. Altså om man er på højt plan, hvor man siger, at du er oppe i de der store firmaer, store modehus, hvor du virkelig tjener en formue på at gå en gang catwalk, så er du nødt til at skal holde figuren. Ja. Det er du. Og som sagt, de elsker jo også en pose slik en gang imellem, og lidt burger, hvad ved jeg, og så er du jo nødt til at hanke op i dig selv og sige, at det her, det går bare ikke i længden. Ja. Og så er de tyr til afføringsmidler, så det skal gå hurtigt. Ja. Der tager du dig jo hurtigt. Ja. Det er sådan, det er. Ja, så har vi et tilspørgsmål. Altså, hvis jeg nu også fortæller dig, at modeller for brystreduktioner til at tabe sig med, de får simpelthen lavet deres bryster mindre. Okay. Hvad synes du om det? Ja, det lyder da endnu værre. Altså, det er forfærdeligt. Det er så aldrig oplevet. Nej, men det er så også mange år siden, jeg har været med det at gøre. Det har jeg aldrig hørt om, men det kunne jeg da godt forestille mig. Det er jo heller også, der er jo også nogen, der må du ingen figur her overhovedet. Ja. Du skal være flad fuldstændig. Du kan også se drenget ud. Det er også det, der har været moderne androgen-typer, som det her meget fornemt. Ikke også, hvor man siger, at du skal både mellemting mellem kvinde og mand, ikke også, at du kan passe ind i alle. Ja, så det er nok derfor, det er nødvendigt. Og så lige til. Og så hvis du så også gør det modeller, spiser vatmodeller dyppet i appelsinjuice for at holde sig med det længere tid. Nej, det må jeg så heller ikke. Nej, men altså, ja, det er igen, det er sygt, ikke også? Ja, det er virkelig. Ja, det er så det er jo hyggeligt at tænke på, og det er også det, som jeg siger, også man har hørt flere gange de forskellige designer har været op og sige, altså de vil boykotte alle de der tynde modeller, men der sker ikke rigtig noget. De siger også på modemesserne i København igen, altså de vil ikke have de her super slanke piger ind, men det er jo dem, de fortsat kører med, ikke også? Altså så jeg ved ikke, det er ikke rigtig nyttigt noget, synes man ikke, når man sådan ser det, vel? Nej.